Hej folkens, her har vi et nyt headset, som er blevet sponsoreret til mig som Ritter af Razer, så det er spændende at se, hvordan det er. Det er i samme prisklasse som det headset, jeg har lige nu, og jeg havde faktisk set på nogenlunde det samme headset, nemlig dengang, at jeg valgte min SteelSeries headset. Og der valgte jeg jo det, fordi jeg havde haft min SteelSeries før, så at prøve det her ville være rigtig nice at prøve det, man faktisk havde overvejet at stå og kigge på at købe. Så ja, det minder jo lidt om, det er lidt standard headset-stil, der er det her, der er sådan en retractable mikrofon og så videre. Det nice også er, at selve stikket faktisk passer på bærbare, der kun har et stik, hvor mikrofon og, lyden er kombineret. For eksempel passer det så også på en iPhone på grund af det. Og ja, altså, ellers er der ikke så meget at sige, der er også et kabel til det hele. Og der er jo ikke så meget at sige om et headset, altså det ser nice ud, det er grønt. Og jeg synes også derfor, at Samrita, hun er helt vild med det. Men man kan ikke sige så meget andet, vi skal selvfølgelig også, det er jo mest, hvordan det lyder og sådan noget der, og hvordan mikrofonen er og sådan noget, der er helt, der er det mest vigtige. Så lad os da prøve at åbne op for den. Vi skal åbne den her, så det ud til. Okay, fuck. Der er sådan en lille markat her. Sådan der. Derudover så har vi sådan en lille boks her. Og der står advarsel. Indholdet af denne her pakke vil gøre dig lead. Hvad det er, det finder vi ud af bagefter. Jeg ved det ikke, jeg har ikke engang undersøgt. Jeg søgte faktisk lidt på nettet, jeg kan ikke finde noget om den. Så jeg ved ikke, om det er noget specielt, vi har fået med på grund af, at vi har fået sponsoreret det her headset. Det kan godt være, at det er en eller anden lille speciel æske. Så det glæder vi os lidt til at se, hvad det er for noget. Nå. Okay, så tager man den her af. Masser af grøn. Velkommen til kulten af Razer. Okay, fuck. Er jeg nu med en kult og direkte? Jeg kan godt lide, at der står systemkrav herinde. Så der er sådan en ting på. Nå, okay, det står også på den der. Jeg kan også godt lide systemkravene for et headset, ikke sådan lidt. Hvad skal du have? Du skal have et earphone out, et microphone in, eller en 3,5 mm kombineret lydskrøst og mikrofonsport. Yep. Det er systemkravene. Sådan lidt. Hvad med et lydkort? Men ja, der har du nok, hvis du har indgangen til lyd. Det virker da forholdsvis praktisk indpakket. Jeg håber da, jeg tager det ordentligt, men det gør jeg vist. Giv mig noget bedre indpakning. Hvad sidder fast? Sikkert noget af et stykke plast. Men ja, det skal jo beskytte headsetet. Så her har vi sådan en lille boks, vi kan åbne, som der indkapsler selve headsetet. Sure. Oh my god, kom nu. Alt det plast. Wait, hvordan? Giv mig noget mere trouble packaging, man. Wait, så du kan ikke få den her ud, ved mindre du ødelægger. Eller. Okay, hold kæft, den er lort indpakning. Det er sgu ikke lige just det mest nice indpakning, jeg har prøvet. Nice, det ser da godt ud. Kan man så også? Ja, det kan man også. Nice. Hvad har vi så her? Congratulations, there's no turning back. Er der ikke? Nej, se det. Hvis nu vi var Tobias eller Kolde Halvorsen, så den eneste grund til, at vi har fået det headset, det er fordi, vi skulle have sådan et klistermærke her. Så selve headsetet, det smider jeg ud til genbrug, og så beholder jeg klistermærket.
Og hvis I ikke kunne finde ud af det, så var det da en joke. Okay, der er faktisk noget om, hvordan du faktisk tager earcups af og sådan noget den her. Det er nice, der faktisk fortæller det. Men, yes. Alt muligt bla bla bla. Jeg ved ikke. Nu kan jeg ikke huske speksene på det, jeg har. Jeg tror, de er nogenlunde det samme. Det er sådan også det headset, det går nok. Så lige der tilbage. Og ja, det er så svært selvfølgelig at sige noget, uden jeg sidder og hører et eller andet på det jo. Altså, jeg ved, hvad det lyder, men det må jeg også prøve. Så kan jeg skrive det i selve videoen, eller fake, jeg sidder og børser her, men selve videoen og så videre. Så der har vi headsetet, og det er rigtig nice, der er sådan en lille adapter med, så du kan bruge den på begge dele. Det er meget nice. Og jeg kan jo lige prøve, om den er dejligt komfortabel. Åh, lol! Du kan faktisk tage dem helt op. Åh, rape. Skal de have den rigtige her? Jeg ved ikke, om jeg er en fan af den måde, den sidder på ørerne, men det eneste, det kan så være, det er mere rart, fordi det SteelSeries, jeg har, det faktisk trykker på mine ører, sådan så de bliver helt røde nogle gange. Så finder vi ud af, men det kan jeg ikke rigtig fortælle andet, end når jeg har prøvet det et stykke tid. Så det er selve headsetet. Og her har vi så vores lead package. Så hvad det er, det ved jeg ikke. Skal vi prøve at se? Jeg er ret interesseret i, hvad det her er for noget. Så sådan noget, vi fik noget at vide om det. Den lå der bare nede i sådan et. Okay, hvad er det? Så jeg er i hvert fald ikke lige nok til at åbne det her, uden at det skal smadres. Men, skal vi se, hvad det er? Warning, do not cross serious gaming progress. Enter at your own risk. Sådan en, du sætter på din dør. Shut the fuck up, do not disturb. Jeg har et klistermærke ting. Hold kæft, det er stort lidt. Hvad har vi ellers? En... Hvad er det her? Nå, okay. Det er sådan en, i starten tænker lige, den hang sammen, tænker sådan noget. Det er sådan noget, du tager på et vist sted. Nej. Som næsten er for lille til at komme om mit hoved, men den passer. Nej. Så har du sådan en lille fin nøgleringsholder. Det er nice nok design på det. Det ser nice ud. Har vi ellers hernede? Er det en Razer bordskåner? Seriøst? Det minder om en Razer bordskåner. Der har vi en... Remove before fight. Jeg tror, det er sådan en... Ja, det er en nøglerings-påhæng. Åh, det er sådan et... Ved du hvad? Fuck jer alle sammen med jeres Razer-klistermærker. Jeg har en hel bunke. Jeg tror, der er... De 20 klistermærker i den her lille pakke her. Så kan I lære det. Jeg har bare en masse klistermærker, ikke? Okay, det her, det vil jeg sige, det er lidt badass. Nu ved jeg, hvad det var, der klingede. Det er et Razer... Det er et Razer dog tag. Jeg vil sige, det, okay, det er lidt, lidt sejt. Den ryger lidt i kategorien af, okay, den er okay fed. Det kan for det, jeg er nok ikke, de er ikke typen at gå rundt med sådan noget, men alligevel synes jeg, de er ret nice. Så det har vi sådan lidt. Så ej, det var da egentlig nice nok fundet på. Så det var en lille sjov pakke her, jeg synes stadigvæk, bordskåneren er sjov. Jeg ved egentlig, om det så er fordi, ej, prøv lige at tænke, jeg kunne lægge min te på den. Når jeg spiller Minecraft, så strikker jeg altid te. Så så kan jeg lægge min te på den. Men ja, folkens, det var en sjov ekstra pakke, den her. Er der mere i her? Nope. Så ja, ellers så vil jeg egentlig bare sige rigtig mange tak for smad, folkens. Og jeg skal nok skrive noget i videoen, hvordan jeg synes om selve headsettet med lyd og så videre.
Fordi når jeg optager den her video her, så har jeg allerede nogle videoer, der skal udgives her den her dag, jeg optager det. Så den her vil nok udgivet en dag senere, så jeg har flere tid til at prøve headsetet og så videre. Ellers vil jeg bare sige rigtig mange tak for smået. Og ja, ellers er der gerne tilbage at sige, se jer.